Vi vil gerne vise differentiationen af et produkt af to funktioner, og det vil vi gøre ved hjælp af tretrinsreglen. Vi starter med det første trin i tretrinsreglen. Det første trin, det går ud på at finde delta y, og det har vi så fundet her, eller det har vi ikke, men det har computeren fundet for os. Og delta y, det er så lige med f af x0 plus h gange g af x0 plus h minus produktet af de to funktioner. I andet trin af tretrinsreglen, der skal vi finde differenskvotienten. Og det gør vi ved at sige delta y divideret med delta x. Og delta x, det er så h i dette tilfælde. Og der kan vi se her, hvad det er lige med. Der har vi så bare sat delta y ind i tælleren, og så har vi sat h ind i nævneren. Når vi så skal videre, så vil vi gerne lave et lille smart trick, hvor vi sætter 0 ind i vores funktion. Og 0 i det her tilfælde, det har vi så udtrykt ved den formel, som der står opskrevet her. Der ser vi, at minus f af x0 gange g af x0 plus h plus f af x0 gange g af x0 plus h, det er jo egentlig bare 0. Så sætter vi 0 ind imellem de to funktioner, da det er smart at gøre, og det vil vise sig senere, hvorfor det er smart at gøre. Når vi så går videre, så er det så, at vi kan sætte i det første led, der kan vi sætte g af x0 plus h uden for en parentes, i og med at g af x0 plus h er ganget på begge led. Og så går vi over på den anden side af plustegnet, hvor vi så kan gange f af x0 på uden for en parentes, da det også er ganget på begge led. Det næste der sker her, det er egentlig bare at vi sætter det som vi har sat ud for parentesen, det sætter vi nede for bryggeren, og så opdeler vi den i to brygger, to led. Så går vi videre til tredje trin i tretrinsreglen, hvor vi så skal finde differentialkvotienten. Det som vi gør i det tredje trin, det er at vi lader h gå mod 0, og det har vi så opskrevet her, hvordan det sker. Vi kan lige se her, at det første del af ledet her, som vi ser her, det er egentlig differentialkvotienten, fordi når h går mod 0, så får vi så f mærke af x0 i det her led. Det her, det vil stadig bare være, eller det vil så være g af x0, når h det går mod 0. Det her, det vil selvfølgelig stadig bare være f af x0, og det her, det vil så være g mærke af x0, når vi lader h gå mod 0. Og det kan vi så se, når vi går videre til næste trin, at det er det, der sker her, det som vi lige har forklaret. Det er her vigtigt at pointere, at det her det kun gælder, når g af x0 det er en kontinueret funktion, og f af x0 det er en konstant funktion. Det kan vi se ved, at f af x0 den har ikke noget h i differenskvotienten, det vil sige, når h går mod 0, så ændrer vi ikke på differentialkvotienten. Den er altså ens overalt. Den kontinuerede funktion derimod, den vil få en forskellig differentialkvotient alt efter hvor på grafen vi befinder os, når h går mod 0. Og det ses så her i den næste del af trinet, som vi har fået på skærmen nu. Det vil sige, til sidst i det tredje trin, når vi har lavet alt gå mod 0, så ender vi ud med den her funktion, som også var den, vi startede med i klippet. Altså vi har nu bevist differentialkvotienten af et produkt af to funktioner.